Altså, nu skal ikke sidde og tænke derude, at Edvard, nu dater du Fie Larsen, og hvad sker der? Hun er mærkelig, hun er underlig. Ja! Er hun okay? Er hun bare en psycho-killing? Så fik vi da prøvet det. Vis mig lige en varfly eller en cool shaker ud over.